Screencast i Ultimate Bold for Emil Trapper, Søren, Anders og Jasper. Først har vi lavet den her lille powerpoint for lige at gennemgå først og fremmest Ultimate Bold, men også den måde, vi har valgt at sætte det op på. Det første, vi skal se på, det er den fase, der er, når vi har bolden, som der står. Det har vi delt op i opspil, grundspil og gennembrudsspil. Opspil, grundspil starter jo ofte med, de andre modstanderholdet har smidt bolden væk, de har scoret, vi har erobret bolden, og så har man ikke fået lavet et kontramål. Kontramålet har vi ikke taget med i den her screencast. Ofte vil der være en mulighed for kontramål lige efter, man har erobret bolden. Det er der så ikke sket den her gang. Vi har fået bolden. Vi skal lave grundspil. Hensigten med at opspille gennembrudsspil er bevare bolden, skabe ubalance hos modstanderen. Det skal simpelthen forstås på den måde. Enten kan man forestille sig, at man har haft et rigtig hårdt forsvarstur. Man skal lige have lidt luft, så man bevarer bolden sikkert i sine egne rækker. Spiller den lidt frem og tilbage, for så at stille en form for system, løbebaner op, så man kan skabe noget ubalance hos modstanderen. Så man har fået gjort det, så kommer vi til det, vi kalder gennembrudsspillet. Hensigten med gennembrudsspillet er at udnytte ubalancen og skabe en scoringchance. Her i gennembrudsspillet er det ofte, man ser et decideret systemspil. Det har vi også prøvet at vise, og det kommer vi til at se senere, at vi har lavet et decideret system på, hvordan man kunne sætte et gennembrudsspil op. Der er jo selvfølgelig rigtig mange muligheder. Vi har lavet vores forsøg på det. Rigtig væsentligt i begge disse faser er de generelle ting omkring kaosspillene. Det er, at boldspillerne, medspillerne, modspillerne, alle evner en form for kommunikation. Alle har en basal afleveringskasteteknik, gribeteknik. Alle har et basalt kendskab til, hvornår er jeg spilbar i rummet. En fornemmelse med, hvordan er det her rum, hvordan er banen, jeg spiller på. Noget bredde og dybde tankegang. Kommer jeg til at give nogle eksempler på senere hen, når vi ser noget video. Og så er alle spillere også klar på de her taktiske elementer i gennembrudsspillet, der er med temposkift, hurtigt over for langsom, kortere aflevering og lang aflevering. Nogle eksempler på vores gennembrudsspil og vores opspil kommer her. Det, der er vigtigt at sige, det er, at de er ikke ret lange. Det er simpelthen fordi, at der er så mange muligheder i både gennembrudsspillet og opspillet, så vi bare har taget et par eksemplariske mulige scenarier for, hvordan du kunne gøre det her. Mulighederne er mange i det her spil, de her typer. Opspil. Se på, hvad vi fandt på. Der. Hvis vi ser det igen, så herfra, vi har taget udgangspunkt i, at de andre har scoret. Vi har bolden nu, skal til at angribe. Jeg har bolden nede i midten, har hele tiden tre spilmuligheder, som i midten. Jeg afleverer så til Anders, der igen også har to tætte spilmuligheder, en lang. Hurtig aflevering op til Trapper. Der, Søren, alle får røgt bolden. Så står vi egentlig nu her om et øjeblik klar til vores gennembrudsspil. Jeg står igen med bolden i midten og har hele banen, kan overskue den. Herfra spiller vi videre. Og står nu i vores udgangsposition til vores gennembrudsspil. Det vi egentlig lægger vægt på her i opspillet, det er jo igen det her med kommunikation, sørge for hele tiden at vise, hvis man er fri. Nu er der ikke noget forsvar på et eksemplarisk opspil. Men i en spilsituation, hele tiden kunne evne, kommunikere, skabe rum for hinanden, bruge rummet, løbe dybt, løbe smalt, løbe bredt. Det er hovedpunkterne i det her opspil. Gennembrudsspillet, lad os se på det. Vi står her. Ligesom vi sluttede vores opspil. Jeg er i midten, Trapper er dybt,
Anders og Søren på hver sin fløj og gør banen bred. Igen, kort klip. Der er rigtig mange muligheder i det her. Det er vores måde, og det er vores valg af gennembrudsspil her. I gang nu. Der. Lyn hurtigt. Ikke ret mange afleveringer. Masser af muligheder i det her. Så ser den en gang til. I gang nu. Vi har valgt, at jeg står hernede, hele tiden placeret bagved for en sikkerheds skyld, så jeg hele tiden kan modtage bolden tilbage i banen. Jeg afleverer op til Emil Trapper. Der er noget bevægelse uden bold her. Søren og Anders, der krydser hinanden. I en spilsituation vil Emil skulle vurdere, hvem af dem, der er mest fri, mest hensigtsmæssigt at spille til. Her valget faldt på Søren. Igen, fuldstændig planlagt. Emil søger lidt ned imod det rum, vi godt vil score i, som er vores Anders, og løber så væk. Søren, masser af muligheder igen. En kort aflevering til Emil, en sikkerhedsaflevering bagud til mig, og en lang aflevering til Anders, som vi så vælger at score på. Der, mål. Et, tre spillere væk fra det område, vi godt vil score i. Det var vores gennembrudsspil. Det næste, vi skal kigge på, det er forsvarsspillet, det vil sige, som der står, når de har bold. Der har vi delt det op i to forskellige forsvar. Vi starter her med zoneforsvar. Det næste, det er mand-mand. Sådan hovedprincipperne i zoneforsvaret, det er, at man deler banen op i områder, som hver forsvarsspiller så har sin ansvarszone i. Det kan være 11 zoner, hvis det er fodbold. Det kan være 2 zoner, hvis det er dobbelt badminton. Det, der er kendetegnende ved zoneforsvaret, det er, at det er mere afventende i forhold til det mand-mand, vi skal se senere. Så er det ikke så fysisk krævende, da zonerne ofte er mindre end hele banen er, når man dækker mand-mand. Så er tempoet ofte lavere, da man typisk står og venter på angrebsspillerne. Så er der mulighed for det gode zoneforsvar at have en høj grad af kontrol, skriver vi det som. Det vil sige, at for dem, der er dygtige til at dække zoneforsvar, der har man hele tiden overblik over, hvad der foregår. Hvor er sine modspillere henne? Er de i min zone? Er de i nabozone? Har jeg fået besked på at træde ud af min zone? Det er nemt at overskue, fordi du har et lille område værd at skulle stå for. Et af de helt klare fokusområder i zoneforsvaret, det er tålmodighed. Da et af de store, det som angrebsholdet i princippet søger, det er at få en af forsvarsspillerne til at forlade sin zone og dermed kunne angribe i den. Lad os se nogle eksempler på zoneforsvaret. Det er til at starte med, at det er Jasper og Anders, vi ser på videoen, og efterfølgende kommer Søren og Traberg. I første spiller vi 5 mod 5. Og vi har lavet et 2-3 zoneforsvar. Det kommer vi til at se på. Film om lille klip, zoneforsvar. Anders og Jasper. Her, vi er selvfølgelig det hold uden de gule veste. Og efter vi fik mistet bolden dernede, får vi hurtigt placeret os i vores zoner. Vi har Anders heroppe højt i banen, så har vi Myggen heroppe også højt i banen, og så har vi Marcel herude til venstre, de kan lige se en arm, Andreas Dreiker hernede, og Jonas Lindhardt står hernede i hjørnet uden for billedet. Som sagt, så havde vi aftalt at lave et 2-3 forsvar, det vil sige, at der er 2 på toppen, 3 nede bagved. Her, helt tydeligt, hvordan vi har delt banen op i zonerne, det er, Anders har i princippet den her zone op omkring, ja, et par meter over midterlinjen, den hvide her, og et par meter tilbage over midterlinjen. Drikke har så fra Anders' zone ned til målzonen. Anders' zone er stor ind til midten her, og så går min zone ned mod baglinjen også.
Og myggens zone går herop tilsvarende Anders. Og Jonas Lindhardt, der står uden for billedet igen, har den nederste zone her til højre. Der, hvis man så et godt billede på, at jeg er trådt frem, fordi der ikke var nogen i min zone. Derefter er der en fra Andreas' zone, det var Jakob Rukatis, der løb fra hans zone og ind i min, i ryggen på mig. Det vil sige, at jeg kunne ikke se ham. Derfor drækker han for fortalt mig, at han er løbet ind i min zone. Jeg falder så med det samme ned i hans, så der ikke er nogen zoner, der står fri. Det er et super godt eksempel på et zoneforsvar, der var meget afventende, hvis I lagde mærke til, hvor lidt vi egentlig bevægede os, og bare ventede og ventede og ventede, lod de gule spille, indtil de dummede sig, og så fik vi bolden, og fik mulighed for at løbe ned og score. Det var zoneforsvar for Anders og Jesper. Kort eksempel på zoneforsvar for Søren og Emil Traberg. Det eneste forskel er, at vi spiller 3 mod 3, det vil sige, at zonerne er blevet væsentligt meget større. Det man egentlig kan sige her, det er, at så ofte så får man byttet meget mere, end man gør i et zoneforsvar, hvor zonerne er mindre. Lad os se på det. Emil Trapp er her i midten, zonen ned igennem banen. Anders zone, der ligger helt bredt ud, og Søren zone ligger her også helt bredt ud. Holder zonerne, selvom han gør spillerne skifter. Det er egentlig et fint eksempel på, hvad der sker, når zonerne er så store. Anders han går op og presser Andreas Drejka og forlader sin zone. Emil kan ikke nå at kalde ham ned, og derfor er han nødt til at overtage hans zone, hvilket lykkes rigtig godt. Og så vidt jeg husker, smider angrebsholdet bolden væk. Ja, fuldstændig rigtigt. Godt eksempel på zoneforsvar, også når man kun er 3. Sidste vi skal gennemgå her er mand-mand-forsvar, som det siger. Alle har hver sin mand. Det vil typisk gøre det. Det er for at stresse modstanderen til at lave en fejl. En af minusområderne er, at der er kæmpe store forsvarsområder for spilleren. Når man skal følge sin spiller, kan modstanderen jo finde på at løbe fra længde frem og tilbage en hel kamp. Det vil sige, at det er meget, meget fysisk krævende og ofte i et højt tempo. Lav grad af kontrol, da du ikke har det store overblik over, hvad der foregår. Du løber egentlig i princippet og jagter din egen mand. Et fokus her i mand-mand-forsvaret er, at alle arbejder på samme tid. Et af de rigtig store svagheder med mand-mand-forsvaret, det er, hvis 4 ud af 5 arbejder, og den sidste mand så glemmer at arbejde. Det vil sige, at hans mand står helt fri. Så kan det være fuldstændig ligegyldigt, og kræfterne er spildt. Lad os se nogle eksempler på mand-mand-forsvar. Her et rigtig godt eksempel på mand-mand-forsvar. Alle sidder hurtigt tæt på deres mand, tildelte mand. Alle arbejder lige hårdt samtidig. For hele tiden presse boldholder. Og presse dem til en fejlaflevering. Rigtig godt eksempel på mand-mand-forsvar. Her til sidst et eksempel på farerne ved mand-mand-forsvar. Det er, som vi beskrev før, fysisk krævende og kræver jo, at forsvarsspillerne som minimum er lige så hurtige eller forudseende som angrebsspillerne. Her et eksempel på, at gul hold er blevet presset rigtig højt op på banen af de hvide. Men Anders kommer ikke til at sidde tæt nok på sin mand. Han får bolden. Og så ser vi, hvad der sker herovre. Lindhardt, han er simpelthen ikke lige hurtig nok i den her situation. Bum. I overløbet. Og de gule scorer. Det var screencast for Jesper, Anders, Søren og Traberg i Ultimate Bold. Glædelig jul!